Sabah Lobjanic' højfod, der skal i spil for Randers. Virkelig befolker området foran Jakob Rinne. Han lever endnu for Randers. Det er meget tæt på. Lobjanic' en god træk. Han får taget her. Stadig Lobjanic' kommer godt ind i feltet. Og det kan blive en mulighed til konvoj. Det gode venstreben. Rinne i vejen. To gode muligheder til Randers inden for 5 minutter. Vigtigt arbejde, han får sat ind der. Magnus Christensen har fået stoppet Lobjanic'. Og han får ikke helt stoppet Randers, og Johnny Thompson er kommet godt med her. Stadig Thompson, det er et super indlæg ind mod Stokke. Og så mangler han selvfølgelig nogle færdigheder. Så er der plads til Stokke. Prøver med venstre benet. Kallesø. Kallesø i mål! Fra kanten af feltet. Sat ind af Kallesø, som nemlig har manglet det her på sit spil. Det første Superliga-mål i sæsonen. Hvorfor er det tilfældigt, at den lander fra fødderne af ham? Der er ikke noget tilfældigt i den her afslutning. Fuldt fortjent. Og det er gode ting her fra Lobjanic. Den var på vej i mål. Og et par svenske arme i vejen. Så scoret point hver gang, de er kommet foran. Her kan de komme foran 2-0. Det er Lobjanic, der gør det! Og han har kredset omkring det for lidt siden med en god afslutning. Den her passerer Jakob Rinne. Åbe Randers 0-2. Det er simpelthen for let det her. Godt lavet Randers. Så hans 2019 bestemt også i gang. Lobjanic 5 scoringer i sæsonen er han oppe på. Kallesø prøver langt udefra. Oh! Et verdensklassemål af Mikkel Kallesø, som dårligt har sat en fod forkert i dag. Og det er også derfor, han tør tage sparket der. Fantastiske afslutninger. Bare det, han tager chancen herfra. Tæmmer den, og så smadrer han bare til den. Og vi når at råbe flere sekunder, for den er så lang tid undervejs. Vanvittig mål. Wow. Ja, bare blive ved med at vise den igen og igen. Det er fremragende, det der. Og noget af en eftermiddag for Mikkel Kallesø. 2 mål. Fejrer fint.